Mens jeg boede i London, begyndte jeg at arbejde meget med performance, og min praksis starter med at sætte mig selv ind i den optik, vi kalder, kan man sige, maleriets optik. Omkring 1400-tallet, så begyndte man at opfinde perspektivet. Når man opfinder et perspektiv på en plade, så har du også lige pludselig en beskuer. Hvor før var beskueren i sig selv ikke særlig vigtig, fordi når du flytter dig, så bevæger forsvindingspunktet sig. Og dit viewpoint bevæger sig. Så faktisk har man på en måde allerede opfundet kameraet eller fotografiet i 1400-tallet i det øjeblik, man opfinder forsvindingspunkterne i tegningen. Så jeg var meget optaget af den der overgang mellem det religiøse maleri, som er ikonet, og det perspektiviske rum. Fordi lige pludselig har du sted. Lige pludselig er maleriet et sted, og ikke bare en beskrivelse af lys og farver og abstrakte idéer. Når der kommer sted ind, og når man opfinder perspektivet i maleriet, så opfinder man også argumentet for, at Jesus fandtes, fordi han var lige pludselig beskrevet på et sted. Så kirken brugte det til at underline, at Jesus havde fandtes på de her steder. Men det kan man se for eksempel i Giottos kirke i Padua, lidt ude for Venedig, at man begynder at bruge maleri som nærmest et dokument for Jesus historie. Men ved at man har gjort det, så opfinder man allerede subjektet, men vidste det bare ikke endnu. Fordi lige pludselig, så er det den, der kigger, der bestemmer, hvordan man kigger. Og på den måde bliver kunstneren som subjekt mere og mere vigtig, og det er det, vi ser med individualiseringen af kunstneren. Subjektet, der tager billedet, der tager maleriet, bliver mere og mere den vigtigste element. Så når subjektet bliver mere og mere vigtigt, så bliver psykologien også mere og mere vigtig i kunsthistorien, og det har også været rigtig mange mænd, der har været rigtig, rigtig vigtige. Så det er dem, der har kigget ud på verden, eller dem, der har beskrevet, hvordan kvinder og den kvindelige model skulle arrangere sig. Så derfor, da jeg var ung, der har jeg været 25, der havde jeg sådan en længsel efter at selv placere mig ind i det der pittoreske rum, som maleriet ligesom er konstrueret ud fra, og prøve at lave en frihed for mig selv i alle de billeder i kunsthistorien, som jeg vidste fandtes, altså på den optik, som maleriet siden forsvindingspunktet blev opfundet, ligesom er lavet ud fra. Så det var et frihedsprojekt for mig, da jeg var ung, at putte mig selv ind i kameraets optik, var egentlig at prøve at lave noget frihed i hele den kunsthistorie, som jeg kender så godt. I London blev jeg introduceret for rigtig mange teoretikere, for eksempel Griselda Pollock, som er meget vigtig for den feministiske kunsthistorie, og har ligesom været med til at udvikle den feministiske kunsthistorie. Og selv i min egen praksis, Rebecca Horn, og det her Marisa Merz, var kunstner, jeg ved ikke, om jeg havde opdaget så tidligt, hvis jeg ikke havde gået på den skole. Jeg ved ikke, om I kan huske Frida Kahlos værk, maleri, med de her statuer. Etter, der holder hendes underliv, så det er så en reference til Frida Kahlo, hvor hun har lavet det som et videoværk. Så for et par år siden, jeg tror det var i 19, så var der nok en association, som var under det, der hedder Artnet. De satte sig ned for at prøve at lave noget data, for at prøve at finde ud af, de troede egentlig, at tallene var ret gode, fordi nogle af de her ting var begyndt at ske. Så de satte sig ned og talte. Det er jo så kun kunstmarkedet, og selvfølgelig er kunstmarkedet værre end andre steder. Men det fandt så ud af, at det kun var 2% af det totale marked de sidste 10 år, altså fra det, der hedder 2008 til 2019 eller 2018, som var af kvindelige kunstnere. Det er en måde at vaske, altså når man selv er billedkunstner, så er det lidt vigtigt, at man kan vaske paletten for de der stereotype mandlige kunstnere. Man har virkelig brug for nogle arketyper, der kan rense øjnene
Der har jeg brugt meget, da jeg var yngre, Helen Frankenthaler og Joan Mitchell og Agnes Martin, Marlene Dumas og selvfølgelig Tracey, Emin, altså var grunden til, at jeg overhovedet valgte også blandt andet at studere i London. Chantal, Joffe. Og det er så noget mit eget arbejde fra, jeg var helt ung, 2004, hvor jeg også brugte mig selv og gik over. Så ligesom fra performancen til fotoet til collagen, så begyndte jeg at bruge billeder af andre kvinder og lege med collagen. Og så har jeg lavet meget værker, som egentlig tager nogle klassiske mandlige værker og laver dem om. Så for mig var det lidt en dans med Donald Judd, den her. Så i stedet for, at det var et random grid, som Donald Judd arbejder med, så handlede det om mine proportioner, så det er min arm og min hånd og mit hoved og mit underben, det står her på titlerne herude. Så kan man tage dem af, så det er egentlig bare en hylde, og så er det et U, og så er det en cellostreng, og så hvis du har resonans på trægulvet, så giver din lyd. Så for mig var det lidt en requiem om min krops lyd, ligesom alle mine lemmer har en tidsspand, ligesom en tone har en tidsspand, så kunne det være en metafor for den tid, vi lever. Og også, det er et stil fra Francis Bakers atelier, og har selv brugt meget, også foto som en måde, og som jeg også kan se i værket, der står derovre. Det her værk er et maleri af en fransk kunstner, der hedder Paul Puvis de Savannes, hvor det egentlig bare nogle badende kvinder. Der står sådan meget og skal til at bade i havet. Og så har jeg klippet deres kroppe over, kun deres hoved af deres arme, sådan lidt fransk gravation i maleriet. Og så lavet det til scenografi. Jeg kan rigtig godt lide at arbejde med noget i kunsthistorien, der allerede findes, og så lave det fuldstændig anderledes for at finde min frihed i det. Og også vigtige detaljer at lave ting store. For eksempel Julian Schnabel, der laver meget store værker. Jeg synes også, det er et vigtigt greb, synes jeg, for mig selv også at få lov at lave monumentale ting. For dem er der ikke så mange af kvinder. Og fra collagen er jeg så gået over også til maleri, som maler mine collager. Igen bare løsne op lidt for nogle af de billeder, der er i kunsthistorien. Så også vigtigt element at tage nogle igen af de arketyper, som mænd har lavet. Så Picassos fredsstue lavede jeg om her i forbindelse med Ukraine, hvor man kan støtte Røde Kors, og så får man gratis et tryk med. Så prøv egentlig at fjerne nogle monumenter af mænd og gøre dem mindre vigtige i mit eget hoved.